det der er sjovt med butikstyveri, det er næsten den eneste forbrydelse, hvor der er lidt flere piger end drenge, der gør det. Så det er næsten det eneste sted, hvis vi tager graffiti og hærværk og tyveri af skuter og indbrud og alt sådan, så er det drengeforbrydelser. Men det er helt tydeligt, at når vi snakker om butikstyveri, og så når vi snakker om det, der hedder dokumentfalsk, altså hvor man snyder med noget underskrift, og hvor man prøver at snyde sig ind og sådan noget på diskotek og alt sådan noget, der er det mere piger, der gør det. Men dem, der gør det, der tror jeg, der er to eller tre grunde til det. En af grundene er, at man ligesom gerne vil vise sig, at man godt tør noget. Og så går man måske sammen med nogen, hvor at det er blevet almindeligt, man stjæler. Så gør man det, fordi gruppen gør det. Og så er der nogle få, der gør det, fordi de måske mangler tingene, eller gerne vil have det. Altså, det kan jo godt være, at man har fået at vide derhjemme, at man ikke har penge til noget, nogle nyt tøj, nogle nye bukser og noget kosmetik, og så går man ind og stjæler det. Det, der meget typisk bliver stjålet af unge mennesker, det er jo sådan noget som kosmetik og tøj. Og så også elektronik, altså der er også nogen, der hugger iPhones og andre ting, og USB-stikker og alt muligt andet mærkeligt. Sådan en, altså hvis man ser på de der nu laver butikstyveri, så er der ikke sådan noget med, at de alle sammen er meget fattige, og de kommer fra et hjem, hvor familien ikke har det godt. Altså, det er meget bredt fordelt. Der kan man sige, hvis vi sådan ser på, hvor de bor henne, dem som har lavet butikstyveri, så er de spredt ud, så er det folk fra Balle og Vindingdal og så videre. Det er ikke kun fra et bestemt område i byen, det er faktisk bredt ude omkring. Altså nogle gange har man sagt, at de unge keder sig. Det synes jeg bare ikke er en god nok undskyldning. Men jeg tror, det er noget med den gruppe. Og det kan også godt være, at man selv tror, at man skal gøre det for ikke at være med i gruppen. Det kan godt være, at gruppen egentlig ikke har det pres. Men det er jo lidt svært, og specielt hvis man går sammen med nogle stykker, og så de andre de går og stjæler hele tiden, så kan det godt være svært, fordi så kan man ligesom føle sig udenfor, så er man måske nødt til at gøre det for at blive i den der gruppe. Og der er mange, som er med de første par gange uden at gøre det, og så ser de andre, og så går det jo skide nemt. De putter lige noget i lommen og går ud, der sker ikke noget, så kunne de måske også godt gøre det. Sandsynligheden for, at man bliver snuppet allerførste gang, man stjæler, den er meget lille. Så som regel, når politiet snakker med nogen, der er taget som butikstyv, så siger de til dem, det er jo ikke første gang. Ej, jeg har gjort det 5 gange før, og der gik det jo godt. Nu gik det bare ikke godt 6. gang. Altså, det er lidt typisk. Det er også derfor, vi tager det her meget alvorligt, når der er nogen, der stjæler i en butik. Fordi I har jo helt fra, at I var små, fået at vide, at det gør man bare ikke. Det der på hylderne, det skal man betale for. Der er en grund til, at man skal igennem en kasse, inden man går ud fra Føtex. Det er jo altså ikke et tag-selv-bord, man bare går ind og henter. Vi har haft et papir her fra Silkeborg, som var, den ene var lige blevet 14 år, hun var kun en måned, mere end 14 år, der blev hun taget for butikstyveri over i Matas. Og det er jo en rigtig synd for hende, hun får en plet på sin straffeattest, hun får en bøde, og så kommer der til at stå, at hun har overtrådt den og den lov, og der står jo ikke, om hun har hugget for 50 kroner eller for 5.000, det står der jo egentlig ikke for meget der. Man er bare blevet taget for at have stjålet i en butik. Det kommer til at stå i et år i hendes straffeattest. Jamen altså, det man gør typisk, det er jo altså, at politiet eller en af vores opsøgende medarbejdere kommer hjem og får snakket med nogen og får virkelig diskuteret igennem, hvad er det, du lige har lavet, hvad har du gang i, hvem går du sammen med, vil du fortsætte med det her, eller skal du til at stoppe nu, skal du begynde at gå med nogle andre venner, skal du begynde at gå til noget sport, skal du begynde at lave dine lektier i stedet for bare at flippe ud og ikke gå i skole og sådan noget. Vi prøver på at se tingene ind i en helhed, så de unge mennesker selv kan se, om det er nu, jeg skal skifte spor. Det prøver vi på. Jamen det er jo fordi, når du siger tyveri, så er det jo meget mere end butikstyveri. Så er det jo også noget med at stjæle og lave indbrud og sådan nogle ting. Der er meget mere med i tyveri. Og det er meget, meget sjældent, at det sådan er en gruppe piger eller nogle kvinder med, så nogle af dem, der brækker kælderrum op og stjæler scooter og stjæler. Det er også tit mest drenge, der brækker ind i garager og stjæler spiritus og øl og sådan noget. Det er ikke ret tit piger, der gør det. De er godt med til en fest bagefter at drikke noget, der er stjålet, men de er ikke selv lige med ud at stjæle det. Det er også mere mænd og drenge, der laver sådan noget med at stjæle dieselolie og stjæle ting ud fra lagerpladser og på byggepladser og alt sådan noget. Så de drenge, de presser lidt mere som en kongeminds, hvis du tør ikke. Ja, så tror jeg også, det sådan er lidt mere almindeligt kendt, altså at drenge måske, hvis
først de finder ud af det der med, at der er nogle nemme penge i noget, så kan de godt fortsætte med det. Ja. Der tror jeg, der er lidt mere svært for en pige at blive en del af sådan en gruppe der. Det tror jeg altså. Men som sagt, pigerne er så stigende, med, eller har flere end drenge på butikstyveri. Og så er der noget, som er lidt mærkeligt. Hvis vi ser volden blandt drenge, så er den sådan lidt faldende, mens den blandt piger er noget stigende. Og det tror jeg hænger sammen med også, at pigerne drikker lige så meget, som drengene gør i dag. Det tror jeg også, at vi får mere vold, når vi har mere alkohol inde. Altså pigerne i dag drikker lige så meget, hvis I tager nogle piger, I kan også bare tænke jer egen klasse. Pigerne sådan i 9. klasse, de drikker lige så meget, som drengene faktisk, og er lige så meget til fest og sådan noget, som generelt. Altså. Der er sket meget på de her år. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard. Whether it's the beat or the mic, he feels so unlike everybody else, alone. In spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him, 'cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never rest.